lillebror, lillebror, nej, hvor er jeg træt af dig. Lillebror, lillebror, jeg er træt af dig. En morgen, da han fyldte mine sko med øllebrød, der grinede alle højt og sagde, nej, hvor er han sød. Og jeg får altid kun at vide, jeg er til besvær. Men lillebror er noget så over i, han er så kær. Her er vejret på Svane Musikradio. Og så nu er vi næsten halv to i det her mandag eftermiddag, og vi skal ud på vejrkåret endnu en gang for DMI. En vejrudsigt, der er gennem til torsdag morgen. Med skyde, og især i Jylland endnu tåge mange steder. I det sydlige egne kan der forekomme lidt sol. Ude på eftermiddagen kommer der i regn vestfra, og temperaturen de holder sig pænt op omkring de 12-15 grader. Og sag til jævn vind omkring syd. I aften og nat skyder og disse med lidt regn hist og her. Men ude på natten holder det tørt, og temperaturerne de daler til 10-13 grader. Sag til jævn vind omkring syd ved vestkysten i aften og til frisk vind. And now, more of the good music on Swan Music Radio. Jeg i Jylland brænder Cali weed. Mine tanker kører om en evergreen. Vi teamer op om godt halvanden time. På grønne gader med dollargrin. Du siger, du ruller af, hvis jeg rester. Imens morgenerne bliver til nætter. Alle er blå, blå silhuetter. Og jeg vil bare gå endnu længere med dig. Du siger, du ruller af, hvis jeg rester. Imens morgenerne bliver til nætter. Alle er blå, blå silhuetter. Og jeg vil bare gå endnu længere med dig. Ser du gå alene rundt, ved ikke hvad du tænker på, nah. Men du kan, ja, yeah. Har det som en gigolo, der er på vej til penge lige nu. Tobias Harim og Andreas U. Stor mand her på en mandag eftermiddag. 3:30. Reklamefri netradio til dig, om du er studerende eller sidder på din arbejdsplads og hygger dig. Jamen, så er det jo godt at få noget at varme ørerne på, når det er godt og kedeligt udenfor. Michelle her
stationen, der leverer den bedste variation til dine. Men der fortsætter her med et godt udspil fra Broren G. Her er Zoom. Søvnløs. Selvfølgelig er der også plads til filmmusik den her mandag eftermiddag direkte fra Aarhus og direkte fra studiet på hjørnet af Espresso House og Pakkeri på Espresso. Og der er en hyggelig stemning ude på Pakkeri og Bænkvarskade den her overskyde eftermiddag. Nu håber jeg også, der er der, hvor du er, og at du hygger dig med det, du nu har i gang i, om det er på arbejdspladsen, eller om det er studielektier. Filmmusik er den helt store skuffe, er blevet klar til dig, nemlig fra filmen Dirty Dancing. Her er bit med de og denne på vognen til dig, og det er selvfølgelig kæmpe hitet, I Have the Time of My Life.
This is Swan Music Radio, the best music radio on the web. I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. Cause I had the time of my life, and I owe it all to you. So long, now I finally found someone to stand by me. We saw the writing on the wall, and we felt this magical fantasy. Now with passion in our eyes, there's no way we could disguise it secretly. So we take each other's hand, cause we seem to understand. Yeah, I had the time of my life. God eftermiddag til dig, Michel, her, og hvad med et lille dejligt pop-hit her, men det kan vi da sagtens gøre. ABBA, dem kan jo nok ikke komme udenom at have i erindringerne, og de er jo i gang i øjeblikket med deres Virtual Reality.